Du tror jeg. Det kan være mod det spot. Vi står i øjeblikket med mig. Åh, fuck, der er ikke rigtig nok. Det er nogen vand. Åh! Pæs! Ja, ved den sten, vi lige kom fra. Ja. Store med kit, first aid kit, bandage. Ja, bandage, jeg tager med. Er der nogen, der kan tage med mig? Hvis der... Hvorfor mangler sådan hjælp nu? God damn it. Ej, jeg har bare ingenting. Han havde ellers det hele her med. Jeg kan ikke... Jeg kan sgu ikke... Ja, fuck det. Prøv at booste op. Vi skal passe på, at I ikke flanker og sådan noget. Ja, men sådan umiddelbart, hvis vi sidder jo sådan nogenlunde meget godt. Hvis jeg skal skyde, så kommer de på 120 eller sådan noget. Så skal vi lige have noget på et bakken. Ja, men der er panden og noget, tror jeg. Åh, oh, ja. Jeg tænker bare, hvis jeg nu spotter lidt. Åh, oh, det tror jeg ikke, det er sammen her. Ja, så er det. Jeg er bedst ikke. Hvor fanden kan de være? Det er bare ved en 10'er på, det er mig, de ser først, sådan er det. De er der kravler i den her stønne. Så er vi i stedet. Hvad fanden? Altså, det kommer lige op på 30 af. Hvis vi kan. Må hvad? Hvis I bliver siddende, I bliver bare siddende der, ikke? Ja. Ja, der, lige 150, ikke? Ja. Ja, lige bag træet 150. Og en, der kravlede i midten, så er han også. Ja, han står og piker og danser ham derovre. Så er der en, der ligger oppe i græsset i busken heroppe. Kom, så ser vi. En, han har godt ramt ham der smukket henne med træet. Ja. Han ligger i busken her, altså. Han er nok ude. Er der en kloge for mig eller noget? Han ligger i en busk lige, eller han ligger foran mig. LMG. Han ligger og kravler til min højre. Der er en ned, ned. Jeg kan ikke se ham. Jeg bliver nødt til at pusse os. Jeg ved ikke, hvor den sidste er han. Jo, ja, han er bag træet. Hvad siger du? Øst? Ja, øst. Direkte, direkte. Okay. Åh, det store træ, der er lige... Ja, jeg har galt. Ja, der er der.